What up, børn, og velkommen til den her lille video her. Som på streamen, så ved I godt, at jeg har ventet på en ny PC i meget lang tid. Og ladies and gentlemen, it's right here. Så jeg tænkte lige, at jeg vil vise mig pakken ud, og hvad det er for et svin og sådan noget. Som sagt, jeg ventede over en måned, fordi corona og produktioner leverer ikke så mange computerdele til ting og sager lige her de her dage her. Så der gik ikke så lang tid, jeg ventede en måned og 8 dage cirka, for jeg kunne få lov til at hente den her, som så i dag, fredag den 26. Så nu er det desværre, jeg kan ikke rigtig gøre så meget ved det. Men nu er den her, og det er det vigtigste. Så lad os prøve at pakke svinen ud og se, hvad der sker. Fanden kan jeg sætte kamera ind? Er det en god plads sted, ikke? Er det ikke? Vi ser, det er ikke en af de der kæmpe svin, der man ser, som nogle gamere har. Det er ikke fordi, det er sådan en gigantisk motherfucker. Jeg har fået sådan en ekstra pakke her med. Den, jeg har bestilt, det skulle gerne være pre-builded. Og jeg har fået sådan en ting her, der ligner et bundkort. Og så vidt jeg ved, så er der allerede bundkort i. Så jeg ved ikke, om det her det er en undskyld for ventetid gave, eller hvad det er. Men lad os finde ud af det. Det er den ting, jeg havde ved pakket, der er bare psyko meget tape på altid. Okay, man kan godt høre, at det her det er ikke et bundkort. Der ligger noget andet i den her pakke her. Nå, det er bare kabler og sådan noget. Okay, fint. Okay, jeg troede altså lige, what the fuck. Der er sådan en Burger for Vision her. Tænk her, hvordan man kan se nogle specs. Jeg kan ikke lige komme ind på alle de voldsomme specs, men i hvert fald sige, at det er et base, der for eksempel har en 73 Nvidia i. Hvis folk, der fatter gaming ting, så ved I godt, det er awesome. Hvad er det verden af det? Så er sgu svin, der er klar til at blive pulled up. Det er altid det mest spændende, da jeg gør det her. Okay, vi gør sådan her. Sådan. Sådan. Så skulle det ikke være mere galt. Er I klar? Hey. Sådan. Hæft, den er jo pæn. Ej, den er da fin. Sådan her, så nu, der er 3 dejlige blæser foran, og så er der noget dejligt build derinde her. Jeg kan godt se, at jeg lige skal den der skærm af, før jeg overhovedet kan sætte den op, tydeligvis. Men der er en lille catch her. Jeg kunne ikke få PC på et mere uheldigt tidspunkt end lige nu. Det er sådan her, med et par timer, så bliver jeg hentet af kærestes søster, fordi vi skal sådan set i sommerhus op i Skagen. Og ja, min kæreste skal også med selvfølgelig. Så jeg har ikke rigtig tid til at sætte den op og alt muligt lige nu. Jeg skal bare skal pakke lidt forskellige ting, så det... Det er virkelig nede en timing, det kommer i dag, så jeg kan først fortsætte med PC'en, når jeg kommer hjem her om søndagen. Så jeg vil egentlig vende tilbage til den her vlog her om et par dage, hvor det er, at vi fortsætter med PC'en. Dem, jeg hader det her. Den er fandme flot, da. Det er ikke det. Den er pæn, den er dejlig. Det kan vi godt lide. Men ja, vi ses. Hej, det er mandag, og jeg er ude af fokus. Det er mandag, jeg kom ind fra sommerhus i går, ret, ret sent, så jeg har først fået filmet nu. Jeg har fået sat computeren op, den kører lige nu, og jeg er faktisk i gang med at spille nogle venner lige nu. Jeg har brugt det meste tid i går aftes og i dag på at installere en helvedes masse ting. Jeg har ikke lige fået prøvet nogle store kraftige spil nu, men jeg er i gang med at downloade hele lortet, så det kommer til at ske senere. Men det skal vel nok fungere rigtig fint. Så I kan lige få lov til at se, hvordan den ser ud og sådan noget. Jeg har besvimet, og den er godt nok flot. Jeg er helt vild med det der. Jeg er så ude af fokus. Det er noget LED, vi har her. Det er rigtig, rigtig smukt. Og noget, jeg især kan lide ved det her, det er, at den er så godt pakket. Altså, man kan se grafikkortet her. Man kan se noget dejligt RAM, og man kan se nogle dejlige blæser. Og så alt det der ledningsrod og harddisk og alt muligt, det gemmer sig i den her lille boks hernede. Så den er rimelig godt inde i vandet. Der er lige den der trælse kabel der, men det er også bare det. Og så står den rigtig og ser dejlig ud. Stadig ud af fokus. Ja, jeg fik den sat til i går. Og lige nu så er jeg i gang med at spille noget fast forbi med nogle venner. Så ja, det er bare en normal mand det her. Og her står den anden PC. Så kan den stå så godt ud. Hallo. Planen var, at Karoline skulle have et lille bord her, og så skulle hun have min gamle PC, så hun også kunne lære at spille og hygge og nogle forskellige ting. Og der er lige en masse rod for pakning og alt muligt andet her. Der er ikke så kønt lige nu. Men ja. Det var PC'en. Og igen, tusind tak for al støtten. Jeg kunne ikke have fået den her PC uden jer. I er rigtig dejlige, fantastiske. Jeg elsker alle jer, hver en. Og den her video har været rigtig, rigtig lang tid om at komme. Fordi der er gået så pikke lang tid. Men selvfølgelig, jeg elsker alle sammen. Kæmpe skud til jer, som var så sød doneret igennem jer, mens jeg har prøvet at streame det. Vores næste mål bliver sikkert også rigtig fed, som jeg sikkert har sat på det her tidspunkt her. Men udover det, så må I have en fortsat god dag. Jeg tror ikke, der er også meget mere at vise specs. Hvis nogen er i tvivl om det, så spørg i kommentaren. Og så vil jeg prøve at svare på det. Ellers så spørg på stream og sådan noget, fordi der kommer det også til at handle om PC'en, kunne jeg godt forestille mig nogle gange. Ja, vi ses alle sammen. Tak fordi I så med den her lille her video her. Og så ses vi næste video. Hej.